kan det bruges. Vi tester og vurderer appen Orion. Appen kan hjælpe dig med at finde ting ved at scanne tekst og selve objektet. Selve udseendet og opsætningen er meget enkel og virker også med VoiceOver. Du kan for eksempel lede efter dine briller ved hjælp af Orion. Vælg at søge efter et objekt og vælg briller og hold telefonen op. Leder efter briller. Scan dine omgivelser med kameraet. Objekt fundet på 4 cm. Center kameraet på objektet ved at følge ledsignaler. Objekt sidst set til venstre. Scan dine omgivelser med kameraet. Objekt fundet på 3 cm. Center kameraet på objektet ved at følge ledsignaler. De ligger på en lys overflade, sandsynligvis et bord eller skrivebord. Objekt centreret. Kom tættere på. 20 cm. Objektet er tæt. Det er måske ikke inden for rækkevidde. Vær forsigtig med omgivelserne derimellem. Du kan også vælge at søge efter en tekst, som du selv taster ind. Her prøver vi at finde minimælk i køleskabet. Skriver mini i søgefeltet og holder telefonen ind i køleskabet. Leder efter mini. Scan dine omgivelser med kameraet. Fundet tekst. Center kameraet på teksten ved at følge ledsignaler. Tekst centreret. Kom tættere på. Pakke med mælkeprodukter. Lyse orange. Mærket Arla. Størrelse mini. Placeret i nederste hylde af køleskabet ved siden af en flasken mayonnaise. Dette var en kort præsentation af appen Orion. Hent den og download den. Den er gratis. Vi synes, den fungerer fint. Dog har den selvfølgelig nogle begrænsninger. Vi giver den 4 stjerner ud af 5.